Lasse Steffensen, en god vinteropstart for dig, hvad er det? Jamen, jeg ved ikke, om det er en god vinteropstart, men en masse løb, det skal der nok til. Så også gerne lidt berøring med bolden. Men for at vi kan rykke os, så kræver det, at vi skal løbe. Hvad er dit forhold til, til ordet vinteropstart og selve den tid der? Den er lang, synes jeg. Det er lang siden, vi har rørt en bold udenfor. Så man kan godt gå lidt, og det klør lidt i fingrene for at komme i gang igen. Er det nødvendigt med en vinteropstart på 3 måneder, mener du? Jeg synes, det er langt. Men selvfølgelig, man skal også have... Banerne er ikke til det, og så måske bare arbejde ud for det. Den vinteropstart, I så går imod nu her, eller den vinteropstart, I skal have, hvad er det for en måske anderledes vinteropstart end sidste år, hvis der er en forskel? Ja, det er klart, at vi ligger, som vi gør nu. Så er det måske at kigge lidt andet sted. Måske skal vi give lidt mere for hinanden, hvis vi vil noget. Hvad elsker og hader du mest ved en vinteropstart? Løb. Hader jeg mest. Og så elsker jeg bare at være sammen med alle mine holdkammerater.